Hej. Hej. Og velkommen til. Tak skal du have. Jeg skal lige høre, hvad du hedder. Jeg hedder Leila. Pavlak hedder jeg også. Ja, hvor du kommer fra? Jeg kommer fra et sted, som hedder Dertue Mansion. Jeg driver både noget, der hedder Dertue, som er en konsulentvirksomhed, og så driver jeg Dertue Mansion, som er et iværksættersted. Ja, det gør du også. Og du har lige været på scenen og i debat. Mm. Og hvad har været nogle af de vigtigste pointer? Altså, jeg tror, altså det, der ligesom er mit sådan pet peeve, eller det, jeg rigtig gerne vil bidrage med til iværksætterscenen, det er flere ting, men noget af det handler rigtig meget om, at det, vi har behov for som iværksætter, det er access til kompetencer. Altså, vi har brug for at mødes med andre mennesker. Så mit budskab til iværksætterne direkte har været, altså ud af soveværelset, ud af hjemmekontoret og ud og indgå i netværk, i relationer, i fællesskaber. Og det kan være fysiske fællesskaber, værdifællesskaber, men i det hele taget det der med at sikre, at man kommer ud og ikke bliver låst derhjemme. Det er ekstremt vigtigt, fordi i virkeligheden, og det er så mit øvrige budskab, det handler i virkeligheden om til resten af verden, kan man sige. At det handler ikke om, vi tror altid, at det, som alle iværksættere har mest brug for, det er adgang til kapital. Men det, vi har allermest brug for, det er, at vi har brug for adgang til smart money. Altså, vi har brug for adgang til kompetencer, der kan rådgive os. Folk, som ved noget. Folk, som kan hooke os op med andre folk. Og dernæst har vi brug for kapital. Måske nogle gange, medmindre vi bootstrapper ligesom selv kan klare det. Men så det væsentlige, og min helt klare pointe og råd til alle iværksættere, der er i virkeligheden det der med at finde fællesskab. Altså det kan være i et iværksætterhus, det kan være andre miljøer, men det der med at få adgang til kompetencer, det er det absolut mest centrale. Så simpelthen gå ud og have en radar på de mennesker, der kan hjælpe mig som selvstændig, helt så klart. Jeg kommer de steder hen, jeg ikke vidste, jeg kunne komme. Helt klart, og det er både at have en radar direkte mod folk, man tror, man har, der kan hjælpe en, men i virkeligheden så viser det sig tit, at det er i alle mulige andre settings, altså det er sådan noget serendipity, der opstår. Gud, jeg vidste ikke, at de er mosters tantes onkel, eller at jeg har et brændende hjerte som investor for, hvad ved jeg, sport eller ost, eller hvad det nu måtte være. Altså, så i virkeligheden det der med at komme ud, fordi man ved ikke, hvem det er, man har brug for. Hvis nu at jeg står og tænker, at jeg vil gerne i gang, hvad synes du så, jeg skal gøre? Du har fortalt noget. Ja, altså jeg tænker, det er ekstremt vigtigt. Der er mange, altså apropos det der med kapital, vi snakkede om. Altså jeg vil personligt rådgive enhver iværksætter til at gå rigtig langt, før de opgiver deres virksomhed til nogle andre og søger kapital. Altså det der med at bootstrappe og ligesom klare sig selv, og ligesom det vil jeg gå ret langt for. Det betyder også, at når man så gerne vil have en investor, at man så er ekstremt kritisk på, hvem den investor er. Altså at de ikke bare kommer med en pose penge, men at de rent faktisk også kan bidrage med andet end bare en pose penge. Altså det, som jeg kalder smart money. Ikke? Altså at det er det væsentligt. Hvem er det, de kan hooke mig op med? Hvem er det, de kender? Hvad er det mere, de kan bidrage med? Men det handler om diversitet. Altså det her med at ikke kun hang around people like myself, men det der med, altså hvis jeg er enormt udadvendt, skabende, hvad det nu måtte være, at jeg så også har nogen, der kan noget af det mere introverte, nogle af de kompetencer. Altså det her med diversitet, det her med at sige, når men hvis jeg er designer, hvad er det så, der kunne være interessant for mig at hooke op med af mennesker? Og så det der med at komme ud af dit, altså vi bevæger os i sådan nogle cirkler altid, ud af de cirkler, ind og møde nogle andre mennesker. Nogle af de mest fantastiske historier, jeg kender og har oplevet, det er når altså, folk, der laver parkour, de møder nogen, der arbejder med udsatte unge, og nogen, der bygger ting i genbrugsmaterialer, kommer til at møde affaldsbranchen, eller hvad ved jeg, altså hvor man møder nogen, som slet ikke er dem, man normalt til dagligt omgås. Og det er det, der skaber altså, sådan truly innovative products, tror jeg på. Og så tænker jeg, kan man ikke også bare sige, om en måned, så holder jeg et møde, ringer til den, jeg ved ikke, hvad det bliver til, men nu inviterer jeg hjem til skolen eller fra kontoret, og så ser vi, hvad der sker. Klar, altså kaffe er det mest undervurderede middel til at videreudvikle sin forretning. Altså, man skal drikke ekstremt meget kaffe, man kan også gå over til te, men det der med at mødes, og det er jo en fed kultur, vi også har i Danmark, og det har man også andre steder, altså det her med, kan vi ikke, altså vil du ikke
være med til at drikke noget kaffe, og det vil folk næsten altid. Og så handler det jo om at kunne finde en mulighed for, at der både at der kan opstå noget synergi, at både det er interessant for dig, men at det også kan være interessant for mig. Og generelt er det jo sådan, at hvis man spørger folk, hvad, kunne du ikke tænke dig at hjælpe mig, eller jeg har det her, den her udfordring, hvad tænker du? Folk vil jo super gerne hjælpe. Altså det ligger jo sådan fuldstændig iboende i os som mennesker. Vi vil super gerne hjælpe. Jeg kender rigtig mange sindssygt succesfulde mennesker, som gratis altså stiller op i advisory boards og alt muligt andet hos iværksætter. Så det der med at ligesom at ture og gå i dialog og spørge folk, om de vil investere noget af deres tid og deres opmærksomhed, det er der rigtig mange, der gerne vil. Altså det skal man da drage nytte af, tænker jeg. Fantastisk. En slags rådgiver, mentor, hvad man ikke præcis vælger, eller bare komme med dine idéer lige her nu. Præcis. Altså igen, adgang til kompetencer, det er uden nogen form for sammenligning det vigtigste. Det sidste, hvorfor er du selv selvstændig? Hvorfor er jeg selv selvstændig? Altså, jeg ville jo gerne sige, det var sådan noget med, at jeg blev ekstremt træt af corporate-verden. Altså, jeg tror, jeg har altid været iværksætter i virkeligheden. Også selvom, at jeg har arbejdet for nogle meget store virksomheder. Altså, jeg tror, jeg har været intraprenør. Altså, jeg har altid været sådan meget skabende i det, jeg har gjort. Og det har ligesom været en måde at være i verden på. Og på et tidspunkt, så blev jeg bare... der så jeg nogle muligheder for at sige, hey, det her, det findes ikke, kunne man ikke? Og så gik jeg ud og gjorde ting. Så jeg havde ikke sådan et eller andet eureka moment, der gjorde, hey, nu vil jeg. Jeg tror rigtig mange af os, og det ser vi heldigvis også i de yngre generationer, i nogle af de studier, vi blandt andet har lavet, så der er jo rigtig mange, der gerne vil skabe deres eget. Det så handler om for os, og også på politisk hold, det er jo at fjerne de barrierer, der er. For der er faktisk rigtig mange af os, der gerne vil. Vi er bare lidt bange for nogle af os. Hvad er det, der kommer til at ske? Altså, kan jeg nu leve af det? Mister jeg mit CV? Går det helt galt? Alle de der ting. Men vi vil jo meget gerne i virkeligheden altså skabe vores eget. Altså, mange af os vil rigtig gerne. Ja. Så. Og nogle gange skal vi have den der hjælpende hånd. Ja. Klart. Og det handler jo også, altså der er jo også sådan et hvad kan man sige, sådan en brændende purpose-del i rigtig mange af os, altså, hvor vi ligesom har sådan en nogle gange lidt naiv tro på, jamen hvis jeg gør det her, så kan jeg virkelig være med til at ændre noget i verden, og jeg kan gøre en forskel. Og det er der mange, der sådan negligerer i virkeligheden. Og det er jo noget, altså man skal ikke stå i vejen for folk, der virkelig tror på, at de kan gøre en forskel i verden, vel? Det bør vi i virkeligheden ligge i aflåst bedestilling og hylde, at der er folk, der tror, at de kan, fordi det kan drive rigtig meget, så find det der purpose i, hvad er det, du virkelig tror på, at du kan være med til at bidrage med til den her verden, og tro på, at der er noget, der er større end en selv, og så kommer det resten af sig selv, tænker jeg. Fantastisk. Sådan. Ja, sådan. Mm. Cool.